Kom nu, mand. Skyd dem nu. Kom nu. Øj. Oh my fuck. Øj. Nå, der var sgu da et kamera. Jeg tror bare lige, vi filmer med nogle penge. Ja, det var sgu ikke lige flere. Ja. Høj. Så kan I lige få et look af min fodboldstøvler. Det er Nike Mercurial EM-skoene. Ja, der var lige lidt græs der, så ja. Jeg var bare udenfor. Han ruller. Ej, se lige her. Se hvor mudret det er. Se lige der. Ej, jeg skal ikke tage med mere. Jeg havde lige regnet med, at det skulle være så sjovt. Ej. Og så må vi så bare filme sådan noget. What a shit from the yeah, man. Det er altså en ny kanal. Har set din velkommen video. Der hop ind og se den. Den er på 2plays_Oliver G, som I ser den her. Og 2plays_Tobias H. Så ja, vi er sådan nærmest slået sammen, men ja. Nu skruer vi. What the fuck? Damn, Daniel. Så I det? Jeg ved ikke lige, om I kan se det. Se det. Jeg gjorde det igen! What the fuck? Ligesom vi også skal gøre det her. Der er lidt rodet, fordi vi er i gang med at bygge en ny hytte. Vi skal jo nok blive fedt. Mig og Tobias, vi startede på YouTube, fordi vi syntes, det var rigtig sjovt. Og ja, vores gamle kanal, vi havde en kanal sammen. Den hed God Spiller. Og det gik helt fint på den. Vi fik 36 subs, men jeg gik før vi fik 36 subs. Så gik jeg hen egen kanal, så havde jeg en kanal med en, der hedder Højen. Det var Oliver Gamgaard-kanalen 2plays. Nej, nu hedder den ikke 2plays. Den hedder Chill and Gameplays nu. Og ja, så mig og Tobias, vi interesserede os for YouTube, så og vi gamer, og vi spiller meget fodbold også, som jeg gør lige nu. Og så skal vi til at hente bolden. Nu skal vi til at hente bolden. Og så, så fortæller jeg jo bare videre. Ja, som I nok kan se. What? Jeg ved ikke lige, om I kan se det der. Nej, det kan I ikke på kamera. Ej, jeg gik lige ind i spindsugen. Fuck ulykke. Det tror jeg sluttede med at vlogge, hvis det lige pludselig havde købt på mig. Men så er vi rykket hen til hver sin nu. Der hedder 2plays Oliver, eller underscore Oliver G, stor G. Og 2plays Tobias H, stort H. Og så det er nærmest som om vi laver mange videoer sammen på de her to kanaler. Så ja, det skal jo nok blive godt. Det gik godt nok skrald, det der. Men ja. I må godt nok skrive, hvis I vil have flere vlogs, gaming, spas og sjov. Så ja, jeg kan også lave en roomtour, hvis det skulle være en dag. Men ja, det skal nok være fint. Nu er der ramme overliggeren. Så det får I lige at se, så ja. Jeg ramte næsten overliggeren, ikke også?